Vi skal have 20 minutter fucking ned. Hvad skal I? Jeg skal danse. Hvad skal I lave i dans? Ja, det er Så er I klassiko i går. Nej. Ja, det var mega godt. Men bare sådan en time med. Ja, det var fucking bedst. Der er nogle bøger, har I så lånt her på biblioteket i dag. Jeg har lånt Garfield 19. Kan du gætte, hvem jeg er? Ja, det var Asterix og hans gæve gælder. Jeg har så lånt Under kometen Sale med Bjarne Røgter. I drenge ved I, hvad for en film der vi skal se i dag? En den om borgerfilm. Fuck noget lort. Men jeg har taget en noget til mig. Okay. Godt. Ja, ja. Der er med en lortefilm, ja. Det handler for meget om dansk og lidt for lidt morsomt. Ja. Sådan det. Fuck det, jeg første den. Så skal jeg fandme ikke være den. Den, der kommer sidst ud af den. Ja. Okay, så vælger jeg mor. Jeg vil have sådan. Hey, yes. Hvis du ikke kommer med pengene inden på onsdag kl. 12, får du 5 sidst. Er det okay? Hvad er sket? Hey, det er sgu da ham der idiot. Kom i mange arme, mand! Gør det, gør det nu! Fuck!